til dansk politik, som jo altså handler om, hvad hedder det, er formanden for SF, Villy Søvndal, han forsvarer nemlig i dag Ole Sohn. Og det forsvar, det kommer efter, at Ole Sohn tilbage i 1989 skrev et brev til DDR-leder Erik Honecker. Og i det brev, der roste han blandt andet DDR for at sikre helt basale menneskerettigheder. Og det indslag, det kommer her. Den politiske virkelighed, der var på det tidspunkt, den modificerer ikke, den undskylder ikke det grundlæggende. Kommunistpartierne, kommunismen var et undertrykkelsessystem. Det var det også i 1989. Og det er rigtigt, som Jørgen siger, at der inden for de kommunistiske partier, selvfølgelig med moderpartiet i spidsen, ikke? Man kunne jo ikke foretage sig noget, hvis ikke man var i overensstemmelse med Moskva. Sådan var det stort set. Ikke? Der var visse fornyelsestendenser, en vis fornyelses bestræbelse, et fornyelsesønske, men det afgørende var, og det er også det, Sohn bekender sig til, det afgørende var, at den fornyelse skulle ske under indforståelse med kommunistpartiets førende rolle i samfundet. Og det er en anden måde, det er en kommunistisk måde at sige diktatur på. Der er overhovedet ikke noget at tage fejl af. Sådan var det også i 1989. Og det skal man huske. Altså endnu ved DDR's 40-års jubilæum, og ved den efterfølgende, efter murens fald, lykønsker jo Ole Sohn, som formand for Danmarks Kommunistiske Parti, lykønsker han jo den nye diktator Honeckers afløser Egon Krenz, som var lige så meget diktator, og som gik lige så meget ind for Kommunistpartiets førende rolle i samfundet. Lykønsker han ham med fornyelsen, det vil sige Ole Sohn, hvis muren ikke var faldet, hvis Tyskland ikke var blevet genforenet, hvis der ikke havde været en meget, meget stærk opposition, rigtig ægte opposition fra gulvet, i DDR, som Sohn havde intet som helst havde med at gøre, så ville Sohn være kommunist den dag i dag. Det står fast. Det er den ene ting. Det skal han ikke bortforklare. Og det forsøger han at bortforklare. Det kommer han ikke godt af sted med, for fakta er nogle andre. Det andet er så, hvor længe skal han undgælde for det, ikke? Det er en anden ting, synes jeg. Jeg synes, man skal holde de to ting adskilt. Men den første ting, er du enig i det her? Nej, det er jeg ikke. Jeg er ikke enig. Jeg er enig i, at kommunismen var, som du siger, et undertrykkelses- og totalitært system, og helt forfærdeligt og så videre. Men jeg er ikke enig i, hvad skulle, altså det, jeg vil spørge som et modspørgsmål til dig, når du nu siger de her ting, det er, hvad er det, Ole Sohn ikke har gjort, som gør, at du kan sige, at han ikke har gjort op med den tid, som han havde som DKP-formand? Jo, det vil jeg gerne sige. Altså, det første fatale valg for en Ole Sohn, som for alle andre, det er efter min mening, at man overhovedet bliver kommunist. Men fordi, det ligger jo fast. Fordi man kender systemet. Det kan vi jo ikke på. Nej, men det er ikke sådan, at undertrykkelsen først kommer frem efter murens fald. Den har vi kendt hele tiden, ikke? Det er det første. Mm. Og det er det skæbnesvangre. Så sker der det, at historiens hjul i virkeligheden kører hen over ham. Og det er jo trist for ham, ikke? Men hvad han skulle have gjort... jeg vil sige, dengang altså... Nu var han formand for partiet. Han kunne have fået en diplomatisk sygdom i stedet for at tage til DDR's 40-års jubilæum, hvis det er rigtigt, at han var klar over, at der skulle en vældig fornyelse til. Det er jo nok ikke helt rigtigt, vel? Men hvad han skulle gøre i dag, det var, at han skulle sige det, som det var. Altså, han skulle ikke forsøge at pynte sig med lånte flere og sige, at han sådan set var indstillet på en fornyelse af systemet, for det passer ikke. Ja, vi tager lige tingene lidt baglæns her i dag, eller lige nu gør vi i hvert fald. For det, I lige så her, det var altså en debat, vi havde tidligere i studiet om emnet Ole Sohn og hans kommunistiske fortid. Og det er et emne i dag, fordi det er kommet frem, at Ole Sohn tilbage i 89 skrev et brev til DDR-leder Erik Honecker. Og i det her brev, der roste han altså blandt andet DDR for at sikre basale menneskerettigheder. Det er altså det, der bliver sat spørgsmålstegn ved i dag. Formanden for SF, Villy Søvndal, til gengæld forsvarer Ole Sohn. Villy Søvndal i dag, han forsvarer partikollegaen Ole Sohn. Jamen, han har taget afstand fra alt det, han stod for dengang. Brevet er skrevet i anledning af DDR's 40-årsdag til den kommunistiske leder Erik Honecker. Ole Sohn, der dengang var formand for Danmarks Kommunistiske Parti, skrev blandt andet, at de danske kommunister havde hentet inspiration fra DDR.
Vi tænker her på afskaffelsen af arbejdsløshed og bolignød, garanti for de unges uddannelse, billige basisfornødenheder, det vil sige sikringen af en række basale menneskerettigheder, skrev han dengang i brevet. Brevet til Honecker er skrevet få uger før murens fald og DDR-styrets sammenbrud. I dag tager Ole Sohn afstand fra, hvad han har skrevet. Når man har brugt 20 år af sit liv til at gøre op i skrift, i tale, på film, med en position, som man ikke længere er enig i, så har man lavet et opgør. Ole Sohn har i dag ikke selv ønsket at kommentere sagen yderligere. Og så velkommen til dig, Betty Karlsson. Du er jo den nuværende partiformand for det kommunistiske parti i Danmark, og sad dengang i centralkomiteen med det, der hed Danmarks Kommunistiske Parti. Ja. Jeg lige byttede rundt på, på bogstaverne der. Hvad var det for et parti, som du og Ole Sohn jo dengang arbejdede i? Jamen, det var det kommunistiske parti på det tidspunkt. Og nu, når vi nu ser den her sag, som nu er kører så stort i dag, så synes jeg lige, der er en ting, jeg vil sige først. Og det er, at man skal huske, at Tyskland på det tidspunkt, den har jo en historie i Tyskland, var to vidt forskellige selvstændige stater. Det var cementeret allerede i 48, med de tre besættelsesmagter lavede en grundlov, og senere blev DDR så en selvstændig stat, som Danmark anerkendte. Og til statens 40-års jubilæum, der har vores parti selvfølgelig sendt en lykønskning, og jeg er sikker på, at det har den danske regering eller kongehuset sikkert også gjort, for det er sådan noget, man gør. Så bare så det, at han var det med, og det, at det her brev er blevet sendt, det ligger du ikke så meget i? Ja, det er det rene spin. Det er det rene spin, synes jeg. Ja. Men var det det rene spin dengang, eller er det rene spin, at det bliver brugt i dag? Jeg vil sige, det er absolut spin, at det bliver brugt i dag. Vi står jo lige nu her, hvor alt tyder på, at regeringen vil blive afløst af en socialdemokratisk SF-regering. Og så sker der jo ting og sager. Og for at være helt ærlig, så synes jeg, at det er lidt lavmål, at man sådan går efter, at man finder et eller andet frem for, altså jeg har ingen specielt kære følelser for Ole Sohn, men at man går og finder frem til noget, der er 20-21 år gammel, altså det vil svare til, at jeg vil er modstander af den nuværende regering, at jeg så sagde det, fordi at statsministeren i sin tid blev fotograferet sammen med Taliban eller Mujahedin, som det hed dengang. Altså, man skal angribe på politikken, og ikke på, hvad noget man kan grave op. Det er det, jeg kalder spin. Og det er det, du synes, det er der, hvor du ikke synes at det holder den er i dag den er langt og overhovedet diskutere det her. Ja. Men hvad så med, nu siger du, at du ikke har nogen specielt varme følelser for Ole Sohn. Hvad ligger der i det? Altså, fordi jeg mener, I var partikammerater dengang. Og ja. Kan du prøve at uddybe det? Ja, vi har også siddet i ledelse sammen. Ja. Men altså nu ved den jo hver, hvordan historien så kigger. Der var store uenigheder. Når jeg nu sådan sidder og hører de der indslag, og ser de der indslag, og hvad Ole Sohn selv, han har brugt 20 år på at gnide hænder, så vil jeg da nok sige, at hvis jeg skal begynde at vurdere historien bagud, så skulle jeg nok have meldt sig ind i SF allerede dengang, og ikke meldt sig ind i et kommunistisk parti. Og hvis det er sådan, at som historien også har kørt sådan i nogle af kommentarerne i dag, med at det sagde jeg, men jeg mente det slet ikke. Og så vil jeg nok sige, så var det nok en meget, meget forkert valg af partiformand, vi havde dengang. Er det rigtigt forstået, at der kører ligesom to spor i dag, ikke også? Der kører ligesom et spor, der hedder, Ole Sohn, han argumenterede dengang for, som han gjorde, og også i det her brev her, fordi han var 100% loyal over for den kommunistiske tanke. Og så er der også et spor, der hedder, og der ligger han jo selv, at han skrev, som han skrev dengang, fordi det gjorde man, og det var sådan lidt standardformuleringer, og i virkeligheden, så var det ikke rigtigt det, han mente. Jamen, til det, jeg siger, så skulle han ikke have været partiformand. Man skriver ikke noget, man ikke mener. Men var han ikke lojal dengang, eller hvad? Jamen, det er jo ikke ærligt. Altså, så er man ikke ærlig. Det giver jeg ikke rigtig noget for. Og det kan man da sagtens komme og sige bagefter også, men det får da bare mig til at tænke, jamen du godeste, han skulle aldrig have været medlem af det parti overhovedet. Han skulle have valgt SF fra starten af. Men skulle han det, også når du kigger tilbage og tænker på ham som kommunist dengang? Det vil jeg absolut synes. Så han har i virkeligheden ret, tænker du, med din mavefornemmelse i dag, når han argumenterer med, at jamen, jeg mente det ikke rigtigt, eller det var bare den måde, man nogle gange skrev på. Det var standardfraser. Spørg ham selv. Altså, det prøver vi også, men han har ikke ville svare, så nu spørger jeg dig. Jeg kan jo ikke se ind i hans hjerte. Men
jeg tror, han har valgt det forkerte parti. Ja, men hvad med det her med de her standardfraser her? Var det sådan, man jo, det, gjorde, eller altså, hvad? Det er sådan nogle tillykkeønskningsbreve, man sender. Det, så man bare har liggende, ja. Og så tager man det frem, nej, og så er det med men, det. Altså, når du skriver sender et fødselsdagskort, ikke? Altså, hvad skriver du, ikke? Nej, det er jo en lykkeønskning, og altså prøv at sammenligne det med, hvad det som staten har sendt. Altså, det er jo en lykkeønskning. Men når man erklærer sig enig i det basale, at det er basale menneskerettigheder og så videre, for eksempel fra den gang, jamen, så er det vel klart, at det klinger lidt hult i dag, at man altså, så er politiker, ja, eller hvad? Men man gør meget for at glemme ting og sager i historien, og hukommelsen skal meget gerne være kort, har jeg sådan lagt mærke til. At DDR's forfatning allerede fra 1949. Det var den første forfatning i Europa, der indeholdt alle FN's menneskerettighedserklæringer i selve forfatningen. Men det betyder jo ikke, at de blev overholdt. Nej, men det var indført i forfatningen. Ja. Ja, resten må befolkningen jo sørge for. Overrasker det dig, lad mig lige høre en gang til, overrasker det dig, hvordan han har taget imod den her kritik nu? Hvordan mener du med, at han ikke vil kommentere det, eller? Nej, han har jo kommenteret det i al den stund, at han siger, at han ikke mente det. Ja, og det kan han jo så blive ved med. Altså, det er der jo ingenting. Han har gjort det 20 år, og det, der er ingen, der stopper af det. Altså, der vil jeg godt vende tilbage til at sige, gå efter politikken i stedet for. Og det er... Det vil være lidt mere reelt, for det handler jo simpelthen om, hvem skal have den næste regeringsmagt. Og det... 1000 offentlige ansatte. Udenom regeringen kræver...